mennesker i alderen 18 til 22 år med indvandrerbaggrund. De går på fortov ude på gadelandet, og så kommer der bagfra kørende en mørk Audi, formentlig en A6'er. Og da den er umiddelbart ud for de unge mennesker, der bliver bagdøren åbnet, og der bliver åbnet ild mod de unge mennesker. Herefter går gerningsmanden ud af bilen og affyrer adskillige skud herefter, og han rammer 3 af de 4 unge mennesker, og herved er der så en, der afgår ved døden. Han dør simpelthen på stedet. Hvordan er status for de 2 andre ramte? De 2 andre, den ene er ramt i hånden, så det er selvfølgelig forholdsvis billigt sluppet. Han har det efter omstændighederne godt. Den tredje, der er ramt, han er ramt i hovedet, men han er uden for livsfare og har det også efter omstændighederne godt. Det lyder som om, der blev skudt fuldstændig vildt i de sekunder der. Har I noget overblik over, hvor mange gange der blev skudt? Ja, men der er nok afgivet mindst 25 skud, formentlig med automatvåben derude. Motivet til det her, var det et tilfælde, at det var de 4, eller arbejdede ud fra, at det var bevidst, at det var dem, der blev gået efter? Ja, det er meget svært at sige på nuværende tidspunkt. Der er ikke noget, der indikerer, at det lige nøjagtigt skulle være de her 4 personer. Har I noget billede, har I nogen fornemmelse af, hvem det er, der står bag skyderiet? Nej, det har vi ikke. Vi ved, Audien den fortsætter af gadelandet, og så kort tid efter skyderiet har vi en brændende Audi op på sløjfen op i Gentofte. Og i den forbindelse vil vi da gerne, hvis der er nogle mennesker deroppe, der har set nogle personer ved den her mørke Audi, som er totalt udbrændt deroppe. Ved I, hvem bilen tilhører? Det kan måske give et spor. Nej, det tror jeg ikke. Den er brugsstjålet natten mellem den 28. februar og 1. marts, da den stjålet ude i Glostrup. Ved man noget om, hvor mange mennesker, der sad i den Audi? Ja, altså man er ret sikker på, at der sidder mindst 2 personer i Audien. Og man mener også, det er udenlandsk herkomst. Hvad gør I nu efterforskningsmæssigt? Jamen nu skal vi jo først og fremmest igennem alt det, vi har gravet op her i løbet af natten, og så fortsætter vi. Der er mange ting at følge op. Hvad det nærmere går ud på, det har jeg ikke nogen kommentar til lige nu. Jeg sagde, da vi startede her, at det er det 3. skudepisode i denne her uge. Er der nogen sammenhæng mellem dem? Ja, det er også svært at sige, men umiddelbart tror jeg ikke, der er sammenhæng mellem de 3 skudepisoder. Der har været tidligere i bandekrigen, der var det sådan rockerne mod indvandrerbander. Har du noget som helst billede af det? Der er i hvert fald ikke noget, der tyder på, at der er problemer med rockerne i øjeblikket. Det er specielt indvandrergrupperingerne, der strides indbyrdes i øjeblikket.